Jeg hedder Åge, og jeg er en af de to instruktører, der er på stykket. Vi skal i år spille et stykke, som vi kalder Tony og Maria. Det er den klassiske Romeo og Julie historie, som foregår i 50'ernes USA. Der er to rivaliserende bander. Jets, som er angloamerikanere, og Sharks, som er puertorikanere. De slåsser mod hinanden, og på et tidspunkt så forelsker Tony, som har relation til Jets, sig i Maria, som har relationer til Sharks. Og så har vi balladen, og derfra udvikler der sig en meget dramatisk historie. Jeg hedder Morten. Hvilket stykke er det, I skal spille? Tony og Maria. Hvilken rolle har du? Action. Og hvor langt er I kommet med det? Halvvejs. Ja, tak for det. Stoffer. Okay, hvad laver I? Vi laver scenen. Scenografi. Og hvor langt er I kommet med det? Vi synes selv, vi er kommet et stykke. Det er helt ærligt. Og hvornår regner I med, at I er færdige med det? Fredag. Og hvordan skal det scenen ende med at se ud? Det er flot. Rigtig. Pragtfuld. Hvad laver du? Jeg laver lys. Jeg sætter ledning op lige nu. Hvor langt er du med det? Ja, jeg nåede det altid. Jeg skal danse til en sang, der hedder I Feel. Ja, mit navn er Simon, og jeg er på tilskuerpladsernes arbejdsplads. Hvad laver I? Vi laver pladser, som man kan sidde på. Der er to forskellige. Den over det, hvor der er fire høj, og den over det, hvor der kun to på. Og hvor langt er I? Vi er næsten færdige. Hvornår regner I med, at det bliver helt færdigt? I dag eller i morgen. Jeg hedder Frederik. Hvad laver du? Hvad laver jeg? Jeg spiller klaver til vores musical. Og hvor langt er I kommet med det? Vi er nået til, jeg tror vi er cirka halvvejs i, hvad for nogle sange vi skal lære. Nej, det ved jeg ikke. Vi vidste, at vi er den femte sang, vi er 11. Ja, tak for det. Jeg hedder Emilie. Hvad laver I? Vi er i gang med at finde ud af, hvilke forskellige skuespillere skal få. Og hvor langt er I med det? Og det går fremad. Hvornår regner I med, at I bliver færdige med det? Og vi skulle gerne være færdige på mandag med det her. Tak for det. Helena! Helene! Hvad laver I? Vi maler. Ja.